Ja, her er der så lige fem små klip, hvor I kan se, hvordan man skal være en YouTuber. Hvad I skal bruge for at kunne blive en rigtig god YouTuber. Eller hvad jeg synes, man skal gøre for at kunne blive en rigtig YouTuber. Så held og lykke med den, og jeg håber, I vil synes godt om den. Og tryk synes godt om den dernede, og fortæl den til andre, som der også gerne vil være YouTuber. Så I må have en rigtig, rigtig god dag. Det sagde I så. Lyd og stemme, det er jo en rigtig, rigtig vigtig ting i en YouTube-video, det er, at lyden i spinden, den er god. Spinden må ikke hakke eller sådan noget. Så det skal man have rettet ind, før man begynder at optage en video. Man kan lige lave en småtest, og så kan man så sende den ud. Men det, der også er vigtigt, det er stemmen, om folk kan høre dig. Fordi det, jeg ser rigtig, rigtig tit, folk, som der laver YouTube-videoer, hvor det stemme, den skratter, eller det er en rigtig, rigtig dårlig mikrofon, de bruger. Og så skriver man så til dem, det er en dårlig lyd, du bruger. Og så siger de, jamen det er, fordi det er en dårlig mikrofon, som jeg har. Ja, så vil jeg så sige, jamen hvis du så begynder på at lave YouTube-videoer, så skal lyden være god i spillet, og lyden selve dig selv, fordi det er jo dig, som man skal høre på. Det er sindssygt vigtigt, at lyden er perfekt. Jeg oplever engang, når jeg laver en video, at min lyd den bliver dårlig, fordi enten er der larm om bagved, eller en eller andet, at det der er en, som der skriger, eller en bil, der kører forbi eller noget, og så går det ind i videoen, og det er jo pisse irriterende at høre sådan noget, men det kan man jo ikke gøre noget ved. Så derfor, når man så skal lave sådan en video, så skal man være 101% sikker på, at der ikke er en eneste lyd i værelsen, som, hvor man skal optage. Hvis du som eksempel tager en sodavand, fluff, og så drikker, så kan man jo høre det ind i videoen. Så kan man jo lige prøve at optage ind i spind, prøve at drikke, og så lave en underlig lyd, eller andet. Og så høre, hvordan det lyder, om det lyder sjovt, eller lyder det voldsomt irriterende. Det er en meget, meget vigtig ting, det man skal tænke på, når man skal lave en video med lyd og stemme. Som eksempel eksplosioner, og som det kan jo godt være rigtig, rigtig højt. Det kan nogle gange kan en eksplosion fra en bil eller fra en hus eller noget være højere end dig selv. Og det skal man selvfølgelig lige have redigeret og sådan noget, fordi det nogle gange så er stemmen i spil, når nogen snakker til dig, lavere end dig selv, og så kommer lidt pludselig en eksplosion om bagved, som der er højere end dig selv, så passer det simpelthen ikke sammen. Så det er en rigtig, rigtig vigtig, vigtig ting, at man skal, det hele skal simpelthen spille sammen. Det var lyd, og det var stemme. Videre til næste. Personlighed. Personligheden, den er jo rigtig, rigtig vigtig. Det er jo, hvordan er du inde i spillet? Er du sådan en, sådan noget banner og siger fuck og alle de der ting inde i spillene. Det, du skal være den, du er. Du må ikke lave om på dig, så hvis du har set Brian fra Danmark, han sidder og jeg har set to videoer, tror jeg nok. Jeg ved ikke, om han, om han gør det hele tiden eller noget. Bøvser og med brutter, en label, jeg ved ikke. Det er jo en personlighed, kan man sige. Det sidder man lidt her, hvor det gjorde han da ikke, sådan noget. PewDiePie, eller hvad han hedder ham. Den engelske, han er jo meget sådan en han skriger og sådan noget, han spiller en gyserspil, eller han er meget bange og sådan noget, og så er han pisse sjov. Personligheden i en video, den er også rigtig vigtig. Det er, hvordan er du? Du må ikke lave om på dig selv. Du skal være den, du er. Og nogle gange kan man godt, hvis der er mange, som der skriver til en og siger, lad være med at gøre sådan noget, det er fuldstændig åndssvagt. Så skal man tage det til sig, og så skal man lige tænke over, jamen det kan jo godt være, det nytter ikke noget med, at det man siger, det synes jeg, at man skal ikke bande igennem en helt spil. Det synes jeg vil være latterligt. Jeg kan godt finde på at sige, fuck altså, hvis jeg dør for tredje gang eller sådan noget. Det er jo personlighed. Så man skal tænke på, hvordan er du. Og hvis man har lavet rigtig mange videoer, 100 eller 200 videoer, og der ikke er så mange, som der har subbet dig, så kan man måske begynde at tænke på, måske skal lige skrue lidt ned, og så lige tage en pause, og så lige se de videoer igennem, og så se de kommentarer, som der er der, og se, hvad er det, jeg gør for det. Det kan være, at du er racistisk, eller en eller andet. Og det skal man passe på med, hvordan man er som person.
person hedder det bare. Det skal man virkelig tænke på, hvordan man er. Hvad hedder det? Om man kommer med vidtigheder eller eller andet. Det skal man tænke på, når man skal begynde at lave en video. Så når man først har lavet de 10-20 første videoer, så må man se, hvordan det er gået. Og ja, det var det. Så vi går til næste. Navn til YouTube. Når man skal begynde på sin YouTube-kanal, så skal man lige kigge på sin egen YouTube, hvis man har lavet en selv. Så skal man lige se om, hvad hedder man? Hedder du bare 448987? Eller et eller andet. Så skal du tænke på, jamen er det en navn, som jeg bruger resten af mit liv? Fordi det er nemlig det, som der er vigtigt. Er det noget, som du gider bruge hele vejen igennem? Det kan godt være, at du når 10.000 sub, men navnet den svinger sgu ikke rigtigt, at det... Jonathan, hedder du bare, et eller andet. Navnet på en YouTube-kanal er en vigtig ting. Så det er en god ting at gå ud på YouTube, og så se på de navne, som der er nogle af de store YouTuber, og se, hvad de hedder. Altså nu hedder jeg Game med Blankholm. Det er sådan en simpel og enkel navn, kan man sige. Det var et navn, som alle kunne finde på at sige, eller Gaming med, og så deres navn, eller andet. Det er nemt nok, Gaming med, og så skriver man, hvad man vil. Men det skal også være noget specielt måske. Brian from Danmark. Det var noget helt specielt. Brian from Danmark. Han skriver det på engelsk, men han er dansker. Og Mr. Elite, tror jeg, DK, det er også en meget specielt navn. Og Bro, hvad hedder han, Cold Brother, en eller anden, hvad han hedder, det er også en meget specielt navn at bruge. Så det er også en vigtig ting med en YouTube-navn, som der svinger godt. Kom ud godt af munden. Nå, ser du ham der gaming med Blankholm? Ja, selvfølgelig gør det. Ser du også med ham der Mr. Elite? Ja, gør det, man. Det er en vigtig ting, at det lyder godt. Ser du ham der Bent? Bent. Ja, jeg er ham der Bent. Der er sgu mange, der hedder Bent. Ej, ja, man. Ham der laver de der YouTube-kvild. Okay. Så, navnet det er en vigtig ting. Så ja, der er ikke så meget at sige der, så I må have en rigtig, rigtig god dag. Vi ses sammen. Og så går vi til, hvad var det? Videoer. Når du laver en video, så skal du finde en godt program til at optage din video, og så skal du have en godt redigerprogram. Og man kan finde rigtig, rigtig mange programmer. Fraps, den har en gratis version, hvor man kan optage i 30 sekunder, eller hvor meget det er, og så koster det nogle penge. Men det er en rigtig god, og så, ja, så kan man så finde nogle redigerprogrammer også, som der er gratis. Men problemet med de to er, når det er gratis, så kommer der en lille skilt op ved siden af din video, som der står en reklame for det program, som du bruger. Og så er den der i 10 sekunder, så går der 5 minutter, og så kommer den op igen. Og et eller andet sted, så synes jeg, det er fint nok, hvis du vil gerne være en YouTuber. Så brug nogle af de gratis programmer. Det kan godt være, de er pisse irriterende, og du tænker, ej, hvorfor er den der? Jeg vil gerne have en rigtig godt en. Men så skal du lige tænke, jamen, er det noget, som jeg gider? Er det noget, som jeg vil? Er det noget, som jeg virkelig brænder efter? Derfor, lad være med at købe det lige fra starten af. Fordi du ved ikke, om du bliver populær eller kendt eller noget som helst. Det ved du ikke. Fordi det kender jeg rigtig mange, at det som der regner med, så sender jeg 10.000 videoer ud på en dag eller andet. Og så regner de med, at det så bliver jeg super kendt. Og så går det 4 dage. Fuck alt sådan noget. Så sender jeg endnu flere videoer ud med mig og min bror og en eller anden. Og så laver vi en eller anden sjov og kaster tomater efter en eller anden. Det hjælper ikke. Det kan godt være det sjovt, og du gør dig selv skrin og alt det der. Men det er ikke sådan, at man bliver til en YouTuber. En YouTuber er sådan en, det har jeg jo lige lavet en skive af. Eller titler. Og hvis man følger dem, så burde man kunne blive til en rigtig YouTuber. Fraps og alle de der, som der optager din video, det skal også være rigtig godt. Og så er det lige, om din computer kan køre det. Det er også en rigtig, rigtig vigtig ting. Så det er en rigtig, rigtig vigtig ting, at du kigger på internetten, spørger nogle YouTuber måske, hvis du kan, fordi de har rigtig, rigtig travlt. Så får man ikke lige tid til det, eller de gider ikke svare, fordi de svarer altså på den spørgsmål 10.000 gange om dagen, og det kan man ikke, det
Jeg får selv hovedpine af det. Så Fraps, jeg bruger selv en program, som der bruger rigtig, rigtig lette kræfter på computeren. Og så laver den filmen meget, meget lille. Og det fylder kun 10 GB på 20 minutter, tror jeg nok det var. Men det er rigtig, rigtig let. Og så har jeg en redigerprogram, som jeg har cracket. Og jeg regner med, at jeg køber det på en tidspunkt, fordi jeg skal have de opdateringer, som der er til det. Men det er fordi, jeg ikke er en rigtig YouTuber endnu. Jeg sender ikke videoer ud hver dag. Det kommer der i en trin. Det har jeg sagt i nogle af de andre trin. Jeg sender ikke videoer hver dag, men det regner jeg med, at jeg gør på et tidspunkt. Og jeg håber, at jeg kan blive succesfuld på den måde. Jeg har allerede 200 og en eller anden subs, og jeg håber, den bliver højere. Der er mange, som er meget klar for min film, og det vil jeg selvfølgelig gerne fortsætte at gøre folk klæde. Så det er en rigtig, rigtig god ting at tænke på, om du vil det her. Er det noget, du gider, før du går ud og bruger flere tusind kroner på det? Jeg har selv brugt 300 kroner på en optagerprogram, og det er rigtig, rigtig godt. Jeg er rigtig, rigtig glad for det, men det var mange, mange penge for at gøre lige det. Men nu ved jeg, at jeg optager, og jeg kan godt lide det. Og jeg ved, at jeg vil optage alt, selvom jeg ikke får så mange subs. Så vi fortsætter, og I må have en rigtig, rigtig god dag. Det her, det var den sidste video, og tak fordi I så med. Se sådan. Godt. En video hver dag. Det er en rigtig, rigtig god ting, fordi når du sætter dig ned, så optager du i 2 timer eller 3 timer på en hel dag, og så har du allerede noget at lave 20-30 videoer. Det er rigtig, rigtig mange videoer. Og så, jeg vil selv sige, at en video hver dag, det er en rigtig, rigtig, rigtig god idé. Fordi så holder du din publikum, dine fans, kørende hele tiden med nye videoer, hver eneste dag, med nye forskellige hele tiden. Fordi det nytter ikke noget med, at du har Bioshot eller Black Ops hver eneste dag. Det gør, at det folk keder sig, og jeg gider ikke se det hele tiden. Og Black Ops, der er der måske 20 episoder, og den kører du så i 2 uger hver eneste dag. Det skal du ikke gøre. Det er en god ting, hvis du laver 2 spil. Og så mandag den ene, tirsdag den anden, og så måske onsdag den tredje, en tredje spil, og så kommer den igen om torsdag en Black Ops. Og på den måde holder man sine fans kørende hele tiden, fordi jeg klæder mig til, når den kommer. Så det er en rigtig, rigtig god ting at gøre. Det vil jeg selv gøre. Nu skal jeg bare lige have tid til at gøre det, fordi nu har jeg arbejde, og jeg bor stadig hjemme, så jeg får ikke lavet de videoer, som jeg egentlig skal gøre som rigtig YouTuber. Og det er jo, hvordan du er, om du vil det. Fordi det mange gange, så behøver man ikke sende video ud, hvad det er. Det er en gameplay. YouTuber, kan man sige, du laver videoer hver eneste dag. Der er også en YouTuber, som der laver kun videoer hver mandag eller tirsdag eller en eller anden dag. Det bestemmer du selv, fordi din video, det er sjove videoer, hvor du gør krig med en eller anden, eller du laver en parodi på en eller anden Minecraft, en eller anden. Så er det noget helt, helt andet lige pludselig. Og du kan sagtens kombinere, eller du kan sagtens bruge de 2 ting på en gameplay YouTuber noget. Så det er også en anden måde at lave videoer på. Så det var bare lige det, som jeg vil lige sige med video hver dag. Det er en rigtig, rigtig god ting, fordi nu er der på YouTube, hvor man kan sætte videoer mandag til at stå, så gør den det automatisk. Så behøver du ikke engang sidde der, så kan du sagtens tage nogle pauser. Så kan du lave en hel masse videoer i weekenden, og så kan du så fortsætte din normale liv i ugen. Som ja, vil ud og spille fodbold, eller hvad du nu gør. Så det kan man også gøre. Så I må have en rigtig, rigtig god dag. Vi fortsætter til den næste.